Magnus, kan du høre mig? Yes. I taber 5-2 her i Nordiske Bank Arena i aften, og Magnus, hvorfor gør I egentlig det? Det gør vi nok, fordi vi har store problemer med at komme ud af egen zone i hele tredje periode, og ja, de sidste 5-6 minutter af anden periode. Jeg tror, at i tredje periode har vi 2 skud på mål, så vidt jeg kan se. Så er det svært at vinde, når man kører rundt i egen zone hele kampen og ikke kan få pukken ud. Så man må bare sige, at de var bedre form end os til sidst i dag i Frederikshavn. Fordi der er et tryk på os i tredje periode, vi ikke kunne formå i hvert fald stå imod. Ja, jeg synes selv også, Magnus, at I leverer en forholdsvis fin ishockeykamp, og det der med, at I er placeret i bunden af Metalligaen, det synes jeg ikke, I viser jer. Nej. I har også i anden periode nogle store muligheder, som I ikke får det fulde udbytte af. Ja, ja, det er jo klart, at skruer vi ikke på vores chancer, når vi ligesom får muligheden, især på sådan en udbanetur her, så bliver det svært at vinde. Men som sagt, vi spiller faktisk en rigtig god kamp første og store dele af anden periode, og så, ja, jeg skal ikke kunne sige, om kræfterne hører op, men der er ingen tvivl om, at i tredje periode, der er det fuldt fortjent Frederikshavn. Hvordan er det, Magnus, når man nu er inde i sådan en serie? Altså, jeg ved godt, I har vundet et par kampe på Rungsted, og I vandt også over Sønderjyske, men ellers så har I været involveret i en serie af nederlag. Hvad gør det ved en trup, den slags? Altså, vi skal jo bare blive ved med at køre på. Vi kan jo ikke slå op i banen og synes, det er så synd for os, at vi taber. Det er bare tænkt videre på næste kamp nu. Men det er klart, at Frederikshavn er et hold, som vi måske på papiret, uden at fornærme nogen, vi skal slå og få point imod. Og det har vi ikke formået nu. I den første kamp får vi et point, men de 2 sidste har vi tabt. Så det er klart, at vi skal til at vinde de kampe, hvor at vi skal have point. Okay, og så projektet, Magnus, med at bevæge sig fra den der 9. plads og så op på den der slutspilskivende 8. plads. Er det et projekt, der er realistisk, tænker du? Ja, sagtens. Det bliver vi med tro to, indtil det ikke kan lade sig gøre i hvert fald, så det er ingen tvivl om. Okay, pøj med det, og tak for sluderen her. Tak skal du have.